Eva, så du har stadig ikke formået at finde dig et job. Jeg ved ikke, hvor mange ansøgninger du har fået skrevet. I hvert fald 50. Men der var ikke nogen, der kunne lide dig. Jamen, Sten, han er fri. Tillykke! I skal være sammen til døden, jeg skiller, eller til bliver skilt. Ej. Ja. Det kunne være, det var en fejl, at I ikke har inviteret mig til jobsamtale. Nej. Udstråling, det har du. Malene er blevet forfremmet. Min chef synes, jeg skulle have mere ansvar. Min chef synes, at jeg skulle knalde om i kopirummet. Det her, det skal bare lykkes. Jeg hedder Eva, jeg skal til en jobsamtale. Kan du have noget at drikke? Det vil jeg meget gerne. Vi har en kakaoplantage. Kakao. Hvordan gik det? Går du bare ud for, at det var et afslag, eller hvad? Du har fået jobbet. Seriøst? Hvis I kan give mig en chance for at overbevise Jacob Martin. Hallo? Hold da arbejde! Betyder det, at vi selv har bestemt, hvem vi inviterer? Ja! Hov, nu kommer alle de andre. Surprise! Du har ikke fået jobbet, og nu er du i gang med en jobsamtale og taget os alt sammen som gidsler i det her skovtursheltet. Malene, jeg skal have det job. Nu skal jeg bare lige have Jacob Martin til at lære mig lidt bedre at kende. Tror du, jeg kommer til at tjene med? Amen, amen, amen. Jeg kan mærke på dig, at du ikke er åben. Du bliver nødt til at lukke mere op. Ja, svampeté. Den vildeste oplevelse. Vil du have noget at drikke? Kakao. Ved du egentlig, hvad Sten har lavet i går? Hvad? Jeg har både været ude og spille paintball og stå på band. Hvad fanden var det? Det var bare mig. Du kan sgu da lave en hel middagsskilling dernede. Det er Eva, der har fået en flot i fisse. Skal jeg prøve? Nej! Hvad så? Den er virkelig grædset ned. Ah!